Ej, jeg skal så meget lave sådan en video, hvor det bare er mega mange fraklips. Slå på helvede. Ja. Ja, det kan vi godt få det godt. Jeg siger bare til min mor, at jeg skulle gå ind og hente mange ting. Ja. Nej, ikke sådan der! Nej! Ja, sådan gør vi det. Okay, forfra, kom igen. Fint, okay. Men lige så skal vi stå cirka her. Okay, sådan her. Ja, jeg skal stå der. Okay. 3, 2, 1. Nå! Hvordan? Okay, nu gør vi det. Uden masker. Okay. Men hvor skal jeg nu? Der. 3, 2, 1. Okay. Ja, vi tager det lige forfra igen. Så det gik ikke virkelig. Nej, vi flot ud! Okay, forfra. Flot ud! Kom der igen. Okay. Er du klar? 3, 2, 1. Skal den her ind? Ja, sådan der. Sådan der, nu var vi ikke for langt det er ude. fandme nok. Herover igen, for jeg skal se flagsangen. Kom her. Så sætter vi den herover på hjørnet igen. Hvad fanden var det der, jeg gjorde lige sådan der? Jeg kan virkelig ikke bare sætte mig på græs. Ja, men det bliver vi desværre. Vi kan også bare... Vi kan også stå sådan her. Det var alligevel et sted på... Ja. Så godt er det faktisk heller ikke. Vælg lidt mere herover af. Sådan der. I dag. Okay, er du klar? Jeg filmer hele tiden. Touch grass! Touch some grass, bitch! Touch some grass! Ej, jeg skal så meget lave sådan en video, hvor det bare er mega mange fraklips. Okay, vi prøver altså lige igen. Fuck, jeg får våde bukser der. Så. Jeg kan ikke den der måde der. Jeg kigger sådan her, så kigger jeg lige. Hej, jeg kigger der lige. Og så mig. Kan vi ikke bare sige nu, når vi skal kigge på hinanden? Fordi så bliver det sådan agtigt romantic. At det bare lige pludselig er bare sådan, love at first sight. Hvad fanden har jeg nogen idé? Okay, er du klar? Okay. Nej, vent lige. Du kan ikke bare kigge sådan. Jeg gider ikke kigge på dig, mand. Kig sådan mere sådan her. Altså sådan mere sådan. Oh my god. Sådan nogle retter, altså sådan her. Så bare sådan kigge lidt ud. 3, 2, 1. Jeg tror det er fint. Min voksen! Chill out, der er ikke sket. Okay, frem. Ja, skal vi starte, som vi gjorde mange gange? Altså sådan, at jeg kommer sådan der, og så går jeg. Ja. Ja. Okay, men lige. Og så gør vi det lige forfra. Ja. Så godt, jeg skal lige have min pandehæve. Jeg fik lidt af mit pandehår. Ja, jeg fik sådan en lille stribe af det. Okay. Jeg skal så meget af de her fraklips. Ej, jeg skal så meget gøre sådan her. Sådan der. Det var godt nok smukt. Ja. Okay, hvis vi nu kommer sådan her fra siden af, altså, og så bare... Hvordan fanden skal vi lave så meget, at vi swap? Ja, sådan der. Bare sådan... Det skal sådan her. Okay. Bak. Men, okay. Sådan der. 3, 2, 1.